Vídeo. Yeah. Ja, og vi sidder lige herinde, og vi skal have kebab. Men vi har lige været helt deroppe på Ros Torv, hvor Holly hun lige skulle have falske negle. Det får hun næsten hver anden dag. Og hvad var det så, vi så? Må vi se din falske negle, du har valgt? Ja, det var vildt svært, fordi det var mange flotte. Og det måtte heller ikke være alt for mange. Det synes jeg heller ikke. Men, og det måtte heller ikke være spidse. Men, ja. Så nu fandt jeg nogen, der ikke var så lange. Og så fandt jeg også nogen, der ikke var spidse. Ej, hvor er de flotte, og der er glimmer på. Og hvad var det så, vi lige så i Føtex, de havde, vi lige måtte ind og have? Det var noget tænke. Tænke, som kommer lige om lidt. Jeg fik nogle tænkesokker. Tænkesokker. Så fik jeg tænkehuen. Tænkehuen. Og de to helt store tænkebogen. Ja, for her fra den 11. november kan man begynde at samle tænkerkort. Det kan vi godt. Må jeg lige hurtigt fortælle noget om den her hue? Holly, hun fik faktisk tænkerhuen for år tilbage. Dengang, kan du huske den gang, at folk gik helt i selv? Jo, hvor folk gik helt i selvsving over tænkerhuen. Og der var vi faktisk ude, fordi vi skulle have den helt ægte tænkerhue. Så vi kørte rigtig langt for at købe den ægte tænkerhue, og vi gav 300 kroner for den dengang. Kan du huske det? Og nu kan vi ikke huske, hvor den er henne. Så vi så i Føtex, at de solgte tænkerhue, og nu så tænkte vi, nu slår vi til og køber en ny tænkerhue. Mor, kan du se, hvor smart det er at få det op i bilen? Mm. Se, du tager den her tænkerhue. Og så kan du røre de små ting ud. Det er sådan, du bærer rundt på det. Og så lukker du. Okay. Og så kan du bare bære mig. Ej, men hvordan ser bogen ud inde i? Jeg glæder mig til, at man kan begynde at samle kort. Jeg pakker lige min ting. Så kan vi lige kigge. God idé. Det er nummer et. Det er Nelle. Hvad står der? Nelle. Nelle. Skir. Åh nej, mor, jeg skal lige tjekke noget vigtigt. Hvad skal du tjekke? Jeg skal lige tjekke noget. Om det kommer i den her bog, eller om det ikke kommer. Tænke. Wow. Nu kommer det. Åh, mor, kommer det virkelig ikke? Nej, det tror jeg nok ikke. Tror du ikke? Se, der også noget med nogle bogstaver, man kan samle. Nej, det tror jeg ikke. Og for det er jo noget med, at Tænke spiller to roller i år, har nej, jeg hørt. Nej, mor. Hvad så? Det sker bare ikke. Altså, hvad er det, der ikke sker? Jeg ved ikke, hvad du... Kan det ikke bare komme? Hvad er det, du leder efter, skat? Der plejer jo altid at være, hvis man fik det kort, så stod der et nummer. Åh, på den måde. Kan du huske, at der stod halvdelen nummer, hvis man fik kortet, altså det, så fik man hele nummer. Ej, det er rigtigt, skat. Så kom der mad, skat. Må jeg se din? Åh, prøv at se mors. Den er med løg. Mors er med løg. Og så fritter. Hvad så? Jeg skal lige have noget at drikke, tror jeg. Den er meget varm. Og hvis folk tænker, hvad det her er, så er det... En gazoo. En gazoo, det er en sodavand. Bare så folk ikke tror, det er energidrik eller et eller andet, men det er altså sodavand. Men Holly elsker gazoo. Det smager... Jeg kan også godt lide det. Det smager så dejligt. De er meget varme. Er fritterne varme? De ser godt nok gode ud. Ja, altså en stor kebabke. Er du okay? Det er det godt, skat? Prøv lige at se, når jeg tager en pizza, for jeg drøser i min hænge. Det er også stort.
Hvor er du sød, skat. Vil du have en serviet? Når du har serviet. Og det smager rigtig godt. Det gør det altså. Min mor vil svare meget præs i mit hoved. Ja, det gør vi. Det jeg sagde, det var, at min mor vil svare meget præs i mit hoved. Ja, det gør vi. Du er så cute, skat. Så er vi kommet hjem, og jeg kan se, at Holly hun sidder og lægger negle. Er du ved at lægge negle, skat? Vi glæder os til at se resultatet. Nu er vi kommet hjem, og jeg fik lagt nogle negle, og ja, de negle, jeg fik, den fik jeg ikke lige brugt i dag, men den får jeg nok brugt den anden dag. Må vi så se, hvad, har du så lavet din egen negle? Ja. Yeah. Det er fordi Holly har sådan nogle store kasser, som vi også har købt. Med, hvor der er sådan noget 200 negle i hver, tror jeg, ikke? Og så har du mange af de små pakker her, hvor der er mønstre på. Men hun har også nogle store kasser, hvor hun kan lave sin egen negle. Må vi se din negle? Ej, hvor er de flotte, skat. De er virkelig flotte. Altså, skal der så neglelak på, eller hvad skal der? Altså, jeg har set noget inden der, hvor jeg har set noget. Jeg tror, det er sådan en på sådan et land, hvor man kan se noget rigtig spændende. Og så har jeg tænkt mig så at efterligne hendes negle. Hvor har du set det hen? Inde på, jeg tror det var inde på, hvad er det nu det hedder? TikTok? Nej. YouTube? Nej, det var, det var DR1 eller hvad det var. Nå, er det noget, nå, er det noget serie? Det var, ja, det er noget klassen. Åh, oh, den serie har jeg hørt om. Og så så jeg, hun havde sådan nogle runde negle. Ja. Sådan noget babybrun farve. Nå, så den vil du selv lave nu? Fordi jeg havde ikke sådan nogle negle. Fordi jeg tror heller ikke, man kan få nogle negle brune. Nej, jeg tror i hvert fald, du har i hvert fald snart fået alle de negle, man kan få i normal. Og hvad laver I to? Hvis I hører nogen, der siger alt muligt, så er det bare de to her, der leger. Prøv at se, jeg kan faktisk, jeg har faktisk lært nu et trick. Nu ikke? Nu ikke? Åh, det er jo god. Og Lars, han, Lars, han har lært at give på det. Lars, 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 Lars. Kan du vise Holly, du kan give på det? Eller kan du? Ej, nu kommer Louis. Giv på det. Giv på det. Lars. Prøv at se, Louis. Prøv at se. Giv på det, Louis. Louis, giv på det. Giv på det. Giv på det. Giv på det. Han kommer nu. Så kom den. Giv på det, Lars. Giv på det. Jeg kan ikke se. Giv på det. Lars, tror, du kan godt give på det. Giv på det. Giv på det. Han tror, der er godbidder. Giv på det. Han tror, der er godbidder. Giv på det. Han Lars, giv på det. Giv på det. Dægtig. Dægtig. Giv på det, Louis. Louis, han er faktisk bedre til high five. Mor. Ja. Hvorfor tror Lars, at min negle var en... Lars tror nok, det er noget, man kan tygge i. Hvad laver du? Ja, så må vi hellere finde en god bid til jer. Nu sidder du rigtig og venter, ikke også? Hvad siger du? Hvad er det for nogle lyder, han sidder og siger? Louis? Prøv at se, prøv at se, vi ser mig så. Lars! Hvis man prøv at Louis. Hej allesammen. Hej. Nå, vi må nok hellere få fundet en godbid til dem, og så må vi nok hellere slutte den her video af. Mm. Hvis du skal ind og gøre din negle færdig, inden du skal i seng. Mm. Så tror du ikke, vi skal sige tak, fordi I så med? Ja. Ja, men så er der jo ikke andet at sige tak, fordi I så med. Og vi ses i næste video. Hej hej.
Thank you.